Godt. Jamen, vi starter så langsomt op med debatten her om Gyllegate. Her på ledelsescenen, hvor vi jo taler om ledelse af det hele, og i det her tilfælde ledelse af forskning i samspil mellem institutionerne og samfundet. Og der er vi rigtig glade for, at vi har 3 engagerede og dygtige folk på området til at give hver deres vinkel på det. Det er professor Jakob Torfing fra Roskilde Universitet, og det er forskningsdekan Peter Mølgaard fra CBS, og det er Sami Botaiba, direktør på UC Sjælland. Og I vil fortælle hver især lidt mere om, hvad jeres vinkler er på det her med anvendt forskning og samspil mellem jer og interessenterne i samfundet. Anledningen til debatten er selvfølgelig Gyllegate, og Gyllegate var jo tilbage til landbrugspakken, det der medførte ministerafgang og så i tvivl om forskningsresultaters anvendelse og rigtighed. Og derfor har det jo været meget genklang, både blandt bestillere og leverandører af forskningsresultater, som har behov for at afklare, hvordan forskere kan indgå i stadig tættere samspil med den oprindelige samfund og bevare deres forskningsmæssige integritet. Det er jo interesse for det objektive grundlag, altså at der kommer noget evidensbaseret ud af det. Det har vi ikke så meget erfaring med, eller tradition for i Danmark i forhold til den politiske beslutningsproces. Der har det jo mere været embedsmænd eller konsulenter som jeg selv, der måske har leveret input til det. Men det er klart, det er også en interesse for uddannelses- og forskningsinstitutionerne at kunne bidrage her. Og der er jo nogle helt specifikke institutioner, sektorforskningsinstitutionerne, som jo er i kernepunktet af det. Det er ikke repræsentanter for det, vi har her. Men det er repræsentanter for nogen, der samspiller med både det politiske niveau, eller det offentlige niveau, og det private niveau. Alt sammen med henblik på at kunne blive mere anvendt. Og der er jo selvfølgelig også et dilemma i forhold til forskningsmæssig kvalitet og behov for finansiering, som der jo også er et politisk krav om, at uddannelsesinstitutionerne bliver bedre til selv at finde finansieringskilder. Så med det udgangspunkt, så vil vi gerne starte debatten her og indlæggene og bede Sami om at lægge ud fra et University College perspektiv, hvor I arbejder med at være tæt på jeres aftagere af de uddannelser, som I laver, og hvordan I kan integrere jeres arbejde og derved også få noget mere forskning ind i jeres institutionsliv. Så Sami, fortæl om hvordan I arbejder med det. Jamen, måske skulle man starte sådan lidt for oven. Man kan sige, at dilemmaet er jo blevet stadig større for universiteterne også, fordi at siden sektorforskningsinstitutionerne er blevet infusioneret, så er det dilemma bare sådan flyttet inden for dørene. Vi har sådan en relativt ny forskningsforpligtelse på professionshøjskolerne, og helt grundlæggende så er det sådan, at vi tænker det jo sådan, at vores forskning skal styrke kompetencer, det skal styrke viden i samfundet. Det gør det kun, hvis forskning bliver offentliggjort. Det handler jo meget om offentliggørelse, ikke offentliggørelse. Så det er det første, der er at sige. Hvis det ikke bliver offentliggjort, så kommer det ikke studerende til gavn. Det kommer heller ikke til praksis til gavn. Så det er sådan ligesom en præmis, sådan som jeg ser det. Grunden til det også er helt centralt, det er jo selvfølgelig fordi, at offentliggørelse, det er sådan set også det, der betyder, at det bliver kvalitetsvurderet. Altså du kan ikke ligesom ligge og putte med din forskning hjemme i skuffen, fordi så får du det ikke peer-reviewet, og så får du ikke så får du ikke vist, at du har en forskningshøjde i de ting, du gør. Så det er igen en præmis. Men undskyld. Jeg tænker på det ikke kun som en præmis, tror jeg, for os. Det er en del af vores lovgrundlag, at den forskning, vi laver, skal være anvendelsesorienteret, og den skal skabe brugbar viden for dem, der er derude. Vi har så lille en forskningsbevilling, at vi simpelthen nødt til at geare vores forskning ved at gå rigtig, rigtig meget i dialog med eksterne rekviranter. Og vi tør godt. Altså, den forskning, vi laver, det har ikke så meget karakter af det, man kunne kalde armslængde kritik. Det vil sige kritik fra en relativt stor afstand, som måske går meget på præmisserne for, hvordan professionelle agerer. Det er heller ikke sådan, at vi i den forskning, vi laver, at vi overtager praksisperspektiv, men vi tænker rent faktisk, at vi tager den handlingstvang, der er for professionelle alvorligt, og at den viden, som vi producerer, den skal gøre noget. Og derfor så er vi sådan set heller ikke bange for at sige, at de forskningsprojekter, vi laver på professionshøjskolerne, det er sådan set noget, vi laver sammen med praksis. Det er sådan set et fælles projekt. Det er sådan
for mig at se det grundlæggende for os. Og vi er sådan set kun afhængige af at gå i stadig tættere dialog med praksis, at give vores forskningsmidler relativt set mere og mere, hvad enten det er med kommuner, med fonde eller hvad det måtte være. Så vi har dilemmaet helt inde på livet, og tænker egentlig også, at det dilemma, det er lidt en gave for os. Det er sådan kort fortalt herfra. Kan du sige lidt mere om, hvor langt I er med det? Jamen altså, vi har jo trods alt været i gang i nogle år, men ganske få år. Nu kan man sige lige præcis i vores organisation, så har vi... Altså hele vores sektor står op på talerstolen og siger, at vi skal have helt tæt kobling mellem uddannelse, praksis og forskning. Vi har faktisk tidligere haft en organisation i UCSJ, hvor de tre elementer, det var så efter videreuddannelse, grunduddannelse og forskning, var egentlig ret adskilte. Så vi har været i gang med det længe, men vi er i gang med det på en lidt mere flettet måde nu her, fordi vi har en organisationsændring, som kun lige har haft lejlighed til at virke i et lille års tid. Men forskningen, den har vi været i gang med i nogle år. Vi kan komme tilbage til nogle af dilemmaerne i det, som I så oplever. Men Peter, CBS er jo per definition en organisation, der arbejder med virkeligheden, erhvervsvirkeligheden og også offentlige organisationer. Så for jer er det ligesom en del af DNA'et. Hvordan gør I det, og hvad er det for nogle udfordringer, som I ser? Jamen, jeg ser det først og fremmest som en positiv udfordring, og vi vil jo det her erhvervssamarbejde, og vi vil det endnu mere, end vi gør det i dag. Vi gør det ret meget i dag, og det er både erhvervssamarbejde. Når I ser erhvervslivet, så betyder det erhvervslivet meget bredt. Det betyder den offentlige sektor, det politiske niveau, og så selvfølgelig den private sektor, som er rigtig vigtig for os. Og det er en positiv udfordring, men dilemmaet er jo, at der er den her bekymring for forskningsintegriteten, og hvis man skal forklare det kort, så er det vel det her gamle ordsprog, som siger, at den, der betaler for musikken, også bestemmer, hvad der skal spilles. Og det er jo klart, hvis det er med den på, så har vi jo en solid etisk udfordring i forhold til forskernes uafhængighed. Men der vil jeg så skynde mig at sige, at det synes jeg bare er meget, meget sjældent, at det er det, vi oplever. Fordi i virkeligheden så er folk i erhvervslivet meget mere sofistikerede, end det, som vi måske lige får indtryk af, når man taler om Gyllegate. Så årsagen til, kan man sige, at vi så gerne vil arbejde med den omkringliggende samfund, det er i virkeligheden, at vi mener, at der er lige så meget, eller faktisk meget mere viden og meget mere god viden ude i det omgivende samfund. Og derfor er vi nødt til at have kontakt. Og der er rigtig mange dygtige mennesker ansat i dansk erhvervsliv, også i ministerier og blandt politikere. Og dem vil vi gerne vi vil gerne udvikle vores forskning sammen med dem. Og det er virkelig det er måske der, hvor vi godt vil gå et skridt yderligere end det, vi allerede gør, for det har vi gjort i mange år, det vil vi gerne gøre endnu mere. Og så vil man spørge, hvordan gør vi så det? Hvordan laver vi den der co-creation med folk i erhvervslivet? Og der er, hvis man skal gå ned i alt det her omkring Gyllegate, så skal man sige, at for det første er der selvfølgelig noget kontraktuelt, man skal have på plads. Selvfølgelig er der nogle kontrakter, man er simpelthen nødt til at tænke i, når man indgår sådan et samarbejde, så er der en samarbejdskontrakt. Og det har vi mange års erfaring i. Også i at få skrevet ind i sådan en kontrakt, at resultaterne skal offentliggøres. Måske efter en karensperiode, fordi at nogle gange er det rimeligt, at hvis man har en opdragsgiver eller nogen, man udvikler noget sammen med, at de ligesom også får lov til at forberede sig på, hvad forskningen viser. Men vi har en aftale om, det står i vores kontrakter, at når projektet er slut, så bliver det offentliggjort, og forskerne har ligesom ejendomsret til at tage forskningsresultaterne og offentliggøre dem på en eller anden måde. Nogle gange står der på hvilke måder, og nogle gange er der også et supplement, der siger, at ud over den sådan klassiske akademiske publicering, så skal der også være nogle relativt letlæselige rapporter. Det kan være nogle af de ting, som kontrakterne specificerer. Men ud over det, så handler det meget om ledelse, og det handler om ledelse på ret mange forskellige niveauer. Det handler om ledelse af vores medarbejdere, som nogle gange synes, at det er vanskeligt at samarbejde med erhvervslivet. De er ikke helt vant til det. Der er nogle af dem, der er rigtig vant til, der har gjort det i mange år, men der er også nye og relativt uerfarne forskere, som ligesom skal styrkes i det her. Og derfor har vi forskellige initiativer, vi er ved at udarbejde og videreudvikle på en Code of Conduct, som er sådan lidt den formelle del af ledelsen, hvor man siger, at vi skal have nogle regler for, hvordan gør man det her. Og så er der den mere praktiske del, som simpelthen handler om, at
de skal være bedre til at tale med erhvervslivet, de skal forstå, hvad det er, en erhvervsleder siger, eller det behøver ikke være en erhvervsleder, det kan jo være en medarbejder ude i en virksomhed. De skal simpelthen forstå, hvad det er, de siger, og så skal de være gode til at forklare, hvad deres standpunkt er. Altså simpelthen at sige, at der er nogle ting, vi gør, og der er nogle ting, I skal forstå, de skal kunne forklare den der praksis. Herunder, at forskning tager tid, og at det er noget, der de må forvente, at ikke kan leveres om 5 dage, eller et halvt år, men måske går der flere år. Måske skal den PhD-studerende være færdig, der går så 3 eller 4 år, før man kan endeligt sige noget om det, som man gerne vil sige om. Det er selvfølgelig en meget praktisk vinkel på ledelse, og det er indadtil. Men så er der, synes jeg, en anden vinkel på det, og det er ledelse udadtil i forhold til erhvervslivet, hvor vi også, og det kan jeg komme med nogle eksempler på, er nødt til nogle gange at mødes med de her potente erhvervsledere og sige, jamen hør nu her, vi skal lige have forventningsafstemt omkring det her. Og det skal man både gøre før man indgår kontrakten, det skal man gøre under kontrakten, og muligvis en dag efter, at kontrakten er udløbet, og sige, hvad er det egentlig for nogle spilleregler, der kører omkring det her. Så det er simpelthen og det er jo en spændende problemstilling. Det er sjældent, at det når op på direktionsniveau, kan man sige, og det skal det heller ikke. Jeg tror meget på, at sådan nogle udfordringer ofte skal løses på det laveste mulige niveau. Men en gang imellem, så bobler det op, og det kan af forskellige årsager. Og så har vi en snak med nogle erhvervsledere. Og et af de steder, hvis jeg skal nævne 2 eksempler på rigtig godt samarbejde med erhvervslivet, så har vi haft i mange år et Center for Economic and Business Research, som laver en masse analyser og er rigtig dygtige til at lave analyser på som kombinerer virksomhedsregister og personregister, og derfor lave nogle, for Danmark lave nogle rigtig spændende analyser, som i øvrigt kan publiceres rigtig godt internationalt, fordi at vi er dels fordi vi har noget rigtig godt datamateriale, og så er vi rigtig gode til at analysere det her. Så derfor kommer der jo ofte ud af det her rigtig god forskning. Men der kommer også nogle rigtig spændende rapporter ud, som for eksempel ministeriet kan bruge. Og der er det altså, at vi har de her kontrakter, og dem har vi haft en mangeårig erfaring med at lave, hvor vi så skriver, at når vi er færdige med det, så offentliggør vi også. Eller så er der en ret til at offentliggøre det. Nogle gange så kommer man jo frem i forskningen til, at det vi ledte efter, det er der ikke. Det her det er næsten upublicerbart. Og så må man bare erkende, sådan at det også. Det er også en del af, altså det er jo en del af forskningsprocessen. Men hvis der er noget at komme efter, så vil vi have lov til at offentliggøre det selv, og uafhængig af, ikke nødvendigvis uafhængig af, hvad opdragsgiver måtte mene, fordi ofte kvalificerer det jo det, vi laver. Men der kan ikke skabes uenighed om retten til at offentliggøre det her. Et andet eksempel, som jeg har, som er noget nyere, altså CBR, Center for Economic and Business Research, har kørt i 15-20 år nu, og gjort det rigtig godt. Vi har et pensionsøkonomicenter, som er relativt nyt, og som det i virkeligheden er et konsortium af pensionsselskaber og forsikring og pension, der ligesom står bag og fonde. Og det er klart, at det vil vi gerne have noget forskning inden for pensionsøkonomi og finansiering, og det får de også. Og der har de et advisory board, og der er det, vi så må understrege over for det her advisory board. Det er ikke et board, det er et advisory board, så de kan komme med gode råd, og det er så forskerne, der tager beslutninger om, hvad der skal forskes i, og hvordan det gøres. Og det er rigtig spændende. Det vi får fra det her advisory board, som består af topfolk fra pensionsbranchen, det er i virkeligheden rigtig god feedback. Hvad rører der sig derude? Hvad er de store problemstillinger, som de tumler med? Og det er jo i virkeligheden et fantastisk godt afsæt for god forskning, at man får adgang til nyudvikling af praksis, og hvad der rører sig i erhvervslivet, og hvad de tumler med af de store udfordringer. Og det er jo så udfordringer, som vi kender, som er de store samfundsmæssige udfordringer også. Det aldrende samfund er en vigtig ting. Så ting, der er afledt af det, og hvordan man finansierer en pensionsformue i en situation, hvor der ikke er, hvor vi har nulrenter eller negative renter, det er også en udfordring. Og sådan nogle store ting, de bliver så gjort mere konkrete, og vi kommer ned på et meget mere konkret niveau, men det er sådan nogle udfordringer, som vi tager op i pensionsforskningscenteret, som så er Pension Research Center, som man så kan forkorte til Percent. Det er den lækre titel for det center. Så jeg stopper der.
Tak for det, Peter. 2 gode eksempler, og så angav du også 2 ret centrale temaer, som vi kan fortsætte. Det ene, sagde du, det drejer sig om ledelse udad til, altså hele det her med at afstemme med opdragsgiver og holde en integritet i det, man gør. Og så sagde du ledelse indad til, for det er også noget med opdragelse af forskerne og styring af forskerne, så de bliver dygtige til at manøvrere i det rum. Og Jacob, du har manøvreret i det rum i lang tid, og meget gjort det med offentlige myndigheder, offentlige instanser, kommunerne og co-creation. Det er jo noget af det, du er fortaler for, også her på Folkemødet. Og det er jo anvendt forskning i en eller anden form. Fortæl lidt om hvordan du har set udfordringerne og dilemmaerne fra en RUC-vinkel. Men altså, jeg kan jo genkende mange af de ting, I snakker om. Det er jo også sådan, jeg arbejder. Jeg har de sidste 3 år haft 8 Ph.D.-studerende, der alle sammen har været samfinansieret med forskellige offentlige institutioner, kommuner, styrelser, regioner osv. Så det er jo bare sådan, vi giver midler i dag. Det er også baseret på nogle standardkontrakter, der specificerer, hvem har ret til at bruge hvilke resultater, hvordan og hvorledes osv. Det løser ikke altid problemerne. Vi havde en sag her den anden dag med en borgmester, der bestemt ikke syntes, at resten af hans byråd skulle modtage den rapport, vi havde fremsendt. Selvfølgelig bliver det jo så i sidste ende offentliggjort i en forskningsmæssig sammenhæng, og det håber borgmesteren selvfølgelig aldrig finder vej til hans byråd. Så der er nogle dilemmaer, og vi gør også, som du snakkede om. Altså, vi har ikke styregrupper, for der er ikke nogen, der skal styre forskning, men vi har følgegrupper, nogen, som kan følge med på sidelinjen og være med til at kommentere og aftage vores forskning. Men jeg vil egentlig starte sådan, måske lidt for oven med den her debat, ikke snakke Gyllegate sådan konkret, Christian, men sige, at udgangspunkt for den her snak ser jeg jo et eller andet sted som det her med, at vi lever i et videnssamfund, hvor viden er blevet den vigtigste økonomiske og politiske ressource, og læring er den vigtigste proces. Og det er også et videnssamfund, hvor der ikke er nogen, der har monopol på viden. Der er masser, der i dag producerer viden, det var du også lidt inde på, Peter. Der er mange vidensproducenter, og der er ikke nogen, der har i dag på den måde monopol på at producere viden. Og det gør jeg hver gang, der er nogen, der står frem og siger, vi er ekspertise, så er der straks nogle andre, der siger ja, og vi er mod ekspertise. Og det har skabt for mig at se en ny form for demokrati. Der er nogle forskere, der kalder det et monitoring democracy. Altså et demokrati, hvor der hele tiden er nogen, der kan overvåge andre og kommentere andres viden og stille spørgsmålstegn ved den. Og jeg synes, det er ufatteligt godt. Altså jeg mener, det er en kæmpe gevinst for vores samfund, at der er nogen, der kan stille spørgsmål kritisk ved den viden, andre producerer, sådan at vi kan få debatten. Og det synes jeg egentlig også, uden at gå ind i detaljerne, var vigtigt ved Gyllegate, at vi kan problematisere og kritisk forholde os til hinandens vidensproduktion. Når der så er så mange vidensproducenter i dag, så vil jeg skynde mig at sige, det betyder jo ikke, at vi alle sammen producerer viden på de samme præmisser. Og på den samme måde. Og jeg synes jo altså, at universiteterne har, og videnskaben jo har, en særlig måde at gøre det på. Det er ikke for at forklare en andre, men det er bare en anden måde med nogle andre præmisser for at producere viden, hvor vi ligesom åbent lægger frem og siger, jamen vi har nogle kriterier, når vi producerer viden, som handler om at bruge nogle systematiske metoder og en systematisk dataansamling. Og det er bare anderledes, end hvis man er journalist i felten i et eller andet sted, måske krigsreporter og så videre, og gå ud og snakke med nogen, hvordan synes du lige det er, og hvilke problemer har du? Altså vi har bare nogle meget stringente metoder og så videre for, hvordan vi indsamler, behandler og analyserer data. Og det er ligesom det stempel, vi giver på vores viden, og vi er helt med på, at der er andre, der kan producere viden på andre præmisser, og så tager vi dialogen derfra. Det synes jeg er det rigtige. Jeg synes også, at vi som forskere nærmest har en pligt. En pligt til at engagere os i samfundslivet, en pligt til at stille vores viden til rådighed, en pligt til at bidrage med, hvad vi kan for at kvalificere samfundsdebatten, så vi får i videnssamfundet altså løsninger, beslutninger, der hviler på et ordentligt vidensgrundlag, som er tykket igennem af eksperter og modeksperter osv. Og jeg vil gerne her understrege, og det tror jeg nogle gange er skjult, altså hvor meget universiteterne faktisk giver fra sig af viden, og på ufattelig mange måder, altså hvor meget vi giver af viden til samfundet. Jeg tror altså en gang inde i Forskningsministeriet er de helt klar over det. De måler os på nogle ganske få ting, men der er så meget viden, vi giver fra os. Det gør vi jo blandt andet med vores færdige kandidater. De går ud med ny viden, som de bruger i deres job i den private og den offentlige sektor. Vi
uddanner også, som jeg nævnte før, i stigende grad samfinansierede PhD'ere, også erhvervs-PhD'ere, som er samfinansieret mellem universitet og forskellige partnere, og de giver direkte viden ind i virksomheder, offentlige institutioner osv. Det er et kæmpe tilskud. Derudover så begiver vi os jo rigtig meget af med efteruddannelse, og det er både sådan noget alumni med gamle studerende, men det er jo også alle mulige masterprogrammer osv., hvor vi giver viden og forskningsresultater fra os. Vi løser i stigende grad konsulentopgaver. Jamen det er jo simpelthen blevet en ting, der er flyttet ind på universiteterne, ikke bare med sektorforskning, men det gør vi jo alle sammen, fordi forskningsmidlerne er få, og der hvor vi kan se muligheder for at få flere ressourcer til at lave forskning, jamen der siger vi ja tak. Vi holder jo en masse foredrag, vi laver populærvidenskabelige publikationer, vi deltager i mediedebatter og laver blogs og alt muligt. Altså, så på den måde, så synes jeg nogle gange, at der ikke er helt fokus på, hvor meget vi egentlig giver fra os til den offentlige debat, og det synes jeg bare er rigtig vigtigt. Så det sidste, som er rigtig vigtigt for mig, det er så, hvordan vi arbejder som forskere. Og bare sådan, jeg kan godt pege på nogle kollegaer, måske fra Aarhus Universitet og andre steder, som har i virkeligheden sådan lidt en opfattelse af, at det faktisk er bedst at sidde oppe i Elfenbenstårnet. Altså at være så langt væk fra den der virkelighed som overhovedet muligt, for at vi skulle blive inficeret med for meget af virkeligheden. Ikke? Og det er sådan en forestilling om, at jo længere afstand vi har til forskningsfeltet, jo bedre og mere objektivt og relevant altså, bliver det. Ikke? Og det er jeg altså langt fra sikker på. Men omvendt skal vi ikke hoppe over i den anden grøft og lave det, man kalder aktionsforskning. Så lidt lider af sådan en forestilling om, at vi forskere, vi ved bedre end befolkningen og andre, og vi kan sådan gå ud og fortælle folk, hvordan de skal gøre, og hvad de skal mene og tænke osv. Så vi har udviklet sådan lidt en median på det her, et nyt koncept, vi kalder det interaktiv forskning. Vi laver simpelthen interaktiv forskning, og det betyder, at vi involverer aktivt vores forskningsfelt. Altså det, vi studerer, involverer vi. Vi involverer dem, og de områder, vi studerer, hvis det er kommuner, regioner eller offentlige styrer, vi involverer dem i en diskussion af, jamen hvad er det for et vidensbehov, der er? Hvad er det for nogle forskningsspørgsmål, som er vigtige her? Hvad er det for noget data, der kan skaffes adgang til? Vi involverer dem i at diskutere vores præliminære konklusioner, prøver dem af, tester dem, og vi involverer dem i at tage konklusioner og anbefalinger længere ud og handle på det. Og det gør vi, fordi vi oplever, at det giver bedre forskning. Det giver mere relevant forskning, det giver simpelthen mere arbejde med. Så det er lidt med at sætte stikket i den viden, som der er i feltet selv, og bruge den som et råstof i forskning selv. Men det der jo så er dilemmaet i det er jo også det der med at holde på lommerne. Det er jo også at insistere på, at det jo ikke er nogen, der skal ind og være overdommer på vores forskning og fortælle os hvad resultatet skal være. Nej, det er at invitere forskningsfeltet, dem vi kigger på, dem vi laver forskning for, invitere dem til at være med til at nuancere, udfordre, modificere osv. Men det er jo i sidste ende vores videnskabelige metoder osv. Og kravet om, at forskningsresultater skal kunne genskabes blandt andet. Ikke? Det er det, der afgør, hvor vi sætter 2 streger under facit. Men vi oplever altså, at det her med at lave interaktiv forskning, forske sammen med dem, vi forsker i, at det er altså en kæmpe gevinst for forskning. Det giver simpelthen mere kvalitet. Det lød lidt som det samme, som Peter egentlig sagde før, så det vil jeg gerne vende tilbage til, det der med interaktiv forskning og dilemmaet i det. Men Sami, du havde lige ført en kommentar. Ja, fordi at, nu har du sagt mange gode ting, Jacob, men jeg tænker også, at du snakker om det her med, det lød lidt som om du snakker om demokratisering af ekspertisen. Der er nogen, der producerer en viden, men de kan ikke påberåbe sig sådan en ultimativ status, fordi man er forsker. Der er andre, der ligesom kommer nogle modsvar. Altså jeg tænker sådan lidt, at når man tager forskellige typer af opgaver ind, og det er det, du siger, det er ikke kun sektorforskning kommer ind, det er jeg selvfølgelig helt enig i, men når man tager forskellige typer af opgaver ind som institution, lige meget om det er en professionshøjskole, om det er et universitet, så kan det godt være, at det bør ledsages nogle overvejelser om, hvad betyder det her for det, vi laver, og for den publicering, vi laver af det. Nu gav du selv eksemplet med byrådet. Det skulle publiceres, så kunne det komme igennem peer review, og så kunne du håbe, det aldrig nogensinde landede på byrådets. Det er jo ikke særlig demokratisk. Altså man kan sige, Gyllegate-eksemplet er jo et rigtig, rigtig godt eksempel på, at det virkede imod, oplysning. Der var en forsinkelse på, godt en måned, tror jeg det var, før det var, at andre kunne begynde, altså især dem, der havde produceret de resultater, som blev brugt mere fragmentarisk, kunne begynde at udtale sig om de resultater.
i forbindelse med et lovforslag, så det er vel en ultimativ case på noget, der virkede, hvad skal man sige, ikke særlig demokratiserende. Men jeg tænker jo også, det du siger omkring byrådseksemplet, nu kan det handle om mange ting, kender jeg ikke, men det handler jo også lidt om, altså hvis der er noget, der bliver bestilt for et borgmesterkontor, som handler om et beslutningsgrundlag, der skal i byrådet, og som siger, får det som forsker, ikke som en evalueringsopgave eller noget andet, fordi så må man jo sige, så er der måske en anden forpligtelse, der er forbundet med det. Jamen, hvorfor skal det så ikke til byrådet? Og jeg mener lidt, hvis der er nogen, der vil bestille en evaluering hos os, så kan det selv der, hvis du tager Eva for eksempel, altså de må jo sige, de har måttet sige nej til adskillige opgaver i tidens løb, hvis det var, at den offentliggørelse, også til de aktører, der har bestilt, også til den lidt bredere interessentkreds, hvis det ikke har været opfyldt, jamen så lander den opgave ikke hos os. Så der er også en eller anden form for grænse i det, tænker jeg. Dilemma. Ja, Peter? Jamen, jeg bed også mærke i den her borgmestergate her, og nu kender jeg jo ikke sagen, men jeg kunne egentlig godt tænke mig at lege kritisk journalist her, og så spørge dig, hvad sagde kontrakten med borgmesteren? Hvorfor havde I ikke forventningsafstemt på forhånd? Jamen jeg synes egentlig, det er sådan en meget typisk ting, man kan blive udsat for, ikke? At man har en kontrakt for eksempel med et byrådssekretariat om, at man skal levere en evaluering, så leverer man den der evaluering, og vi har måske sådan lidt en forestilling som forsker, at den flyder så ud i organisationen, men der er jo så nogen i sådan en organisation, som kan være gatekeeper på, hvem skal læse det her, og så videre, hvis det opleves som kritisk. Og det er jo pokker svært for os at gøre noget ved, så det er jo sådan nogle dilemmaer, som jeg siger, at vi kan godt lave kontrakter, men vi kan ikke lave kontrakter, der værner os mod de dilemmaer, der kan opstå, fordi de kan hele tiden poppe op. Vi kan ikke lave kontrakter, der er så detaljerede og så videre, men i sidste ende kommer tingene jo ud, fordi vi jo altid forbeholder os retten til at lave videnskabelig publicering på baggrund af resultaterne. Så tingene kommer ud under alle omstændigheder, men vi er ikke altid herre over, hvordan de resultater, vi leverer, hvordan de bliver brugt, og hvordan de bliver spredt rundt i de organisationer, vi laver kontrakter med. Nej, men jeg mener godt, man kan være lidt skarpere derinde, I måske har været. Jeg tror, den der med at sige, jamen altså, efter en måned, så har vi lov til at publicere den oprindelige rapport, uanset hvad I vil. Vi lægger den på vores hjemmeside, og det er det, vi gør. Og så kan man så overveje at påpege over for byrådet, at nu ligger der en ny rapport, som faktisk er finansieret af det. Ja. Så jeg synes egentlig, at man kan gøre nogle ting, hvor man ikke behøver... man ikke behøver at hyre en advokat for at tegne den kontrakt. Hvis jeg må bide mærke en anden ting, som du sagde, så synes jeg jo, at der på et universitet skal være plads til elfenbenstårnsforskning. Det skal der være et eller andet sted, og der skal være noget af det her, vi kalder det god gammel Mode 1 forskning. Det skal der muligvis være i den enkelte forskers portefølje. Det kan også være, at der er nogle af dem, der specialiserer sig lidt i det, eller lidt i Mode 2, eller hvad man nu måtte tage det til i det næste niveau. Co-creation med erhvervslivet. Så der skal være en portefølje af de der ting, ikke? Og der må man bare sige, at jeg synes egentlig, at man skal ikke ringeagte elfenbenstårnsforskningen. Den skal vi stadigvæk have noget af. Det hører faktisk nok med til god skik for et universitet, men der skal også være plads til det andet, og der skal på CBS skal der være plads til lidt mere af den erhvervsinteraktive forskning fremover, end der måske har været så det er jo en konstant udvikling, så vi godt gøre det mere og mere og intensivere det, og i øvrigt, og der er jeg meget enig med dig, altså at finde på spændende nye måder at samarbejde med. Men jeg synes, man skal have en portefølje også der af forskellige forskningstyper. Og det vil jeg godt gribe an på igen, så det du sagde, interaktiv forskning, er det så forskning? Ja, det er det så i jeres begreb, men hvordan gør man det så godt, så det bliver reel forskning? Og der sagde du noget, Peter, om, at I er i gang med at opdrage jeres forskere, måske især PhD, men altså alle, om at der er en bestemt standard, som man i hvert fald skal leve op til, og en måde at lave interaktiv forskning. Kan du sige lidt mere om det så? Jamen det er jo, nu har vi jo sådan, måske skylder jeg at sige, at CBS er jo meget bredere end almindeligt business school, hvis man kigger på dem rundt om verden, så derfor har vi jo ret mange forskellige forskningstraditioner, og det kan afhænge lidt af forskningstraditionen. Men det her med at være, altså lidt i forhold til Borgmestergate her, at være, når man har det der samarbejde med erhvervslivet, så faktisk fortælle, hvad det egentlig er, at man gør, og hvordan man forventer at offentliggøre det her. At ikke at sidde og putte med det, og tænke, det opdager de nok ikke, men altså simpelthen være helt, og det er jo det, som vi prøver at opdrage til, at man går helt ud og sætter de der, noget af det skal i en kontrakt, men noget af det er også et spørgsmål om den adfærd, man har, når man snakker med de her folk, og siger, jamen hør nu her, det er sådan, vi gør det.
Der er nogle ting, vi kan gå på kompromis med, men der er andre ting, der bare ikke kan gås på kompromis med. Og det kan være svært for specielt yngre forskere at sætte de der, definere de der skarpe kanter og sige, det her til og ikke længere, mens man må formode, at ældre forskere som regel har prøvet noget af det her før, og ligesom har lært det. Der prøver vi at starte dem ud med at forklare det fra start af. Men det vil også være for at have en CBS-standard på det. Altså, der kan godt være forskel på de forskellige institutter og så videre. Det er klart. Men altså have en vis bare. Ja. Det er jo der, vi skal have en code of conduct, og sådan, hvad gør man, og hvad gør man ikke, og det er jo et spørgsmål om forskningsintegritet, og det arbejder vi kontinuerligt med. Har I gjort noget for at dokumentere det? Altså metoden, som du siger, Jakob, er der noget at fortælle om det her? Jamen det gør vi. Altså alle vores PhD-studerende, som er samfinansieret, de redegør jo simpelthen i deres afhandling for, hvordan de har spillet sammen med feltet. Ikke? Så igen, det bliver transparent, så det bliver gennemsigtigt, så folk kan se, hvordan har forskningen spillet sammen med det felt, som har været genstand for analyse. Og ellers vil jeg bare sige, at altså, man kan også arbejde lidt med, hvordan man bedriver forskning, for der er nogle former for forskning, som er mere inviterende til det der samarbejde. Der er jo noget forskning, der er jo nogle forskere, som arbejder utrolig meget metodedrevet, ikke? Altså, de lærer sig en eller anden metode, som de forelsker sig i. De bliver hamrende gode til at arbejde med den der metode. Og så er de konstant på udkig efter noget data, som passer på den der metode. Og det er tit super sådan gedent og godt håndværk og så videre. Det er ikke altid vanvittigt spændende, og det er ikke altid noget, der inviterer til, inviterer med sin relevans til det omgivende samfund. Så er der også forskere, der arbejder utrolig sådan datadrevet, altså som sådan falder over noget data og siger, nu må jeg gå på fiskeekspedition og se, om der ikke er noget i det her. Den type af forskning, som vi arbejder meget med på Roskilde Universitet og mit eget forskningscenter, som hedder Roskilde School of Governance, jamen det er jo problemdrevet forskning. Altså det er, at vi tager udgangspunkt i puzzles, altså i ting, vi undrer os over, ting, der er komplekse problemer osv. Og når man tager et problemdrevet, når forskning er problemdrevet frem for metodedrevet eller datadrevet, jamen så inviterer det jo rigtig meget, ikke? Fordi vi tager fat i problemer, som ofte både er et problem for videnskaben, fordi vi ikke helt ved, hvordan vi skal håndtere det her forskningsmæssigt. Altså vi ved ikke, hvad der er op og ned rent vidensmæssigt, men som også ofte er et problem for samfundet. Og det vil sige, at vi åbner virkelig forskningen op for at få det der partnerskab, få den der interaktion. Fordi hvis problemet både er et problem for os som forskere og for nogen i praktikken, i den praktiske, virkelige verden, jamen så er det jo let at finde fællesnævner og gå sammen om at lukke det vidensbehov, eller tilfredsstille det vidensbehov. Men så kan udfordringen jo være, hvis løsningen så problemet så ikke er noget, der politisk rigtig er interesse for, så kan det være, at man bliver upopulær som institution, hvis man finder for eksempel ude hos jer, Sami, at der er behov for mange flere skolelærer. Hvad så? Risikerer man så at offentliggøre noget, der er ret upopulært set fra politisk hold? Er det et dilemma? Ja, det er et dilemma, og man kan sige, jeg tror ikke, man kan standardisere sig ud af de der dilemmaer. Altså, jeg tænker, at dilemmaerne, de er flyttet ind, og når du er i tæt kontakt med praksis i den forskning, du laver, jamen så er der jo noget af den handlingskompleksitet, som praksis har, som du bliver nødt til at forholde dig til som forskningsinstitution. Og jeg tænker sådan helt konkret, altså nu kan man sige, at CBS har udviklet sig fra at være en professionshøjskole til at være et universitet, men har jo stadigvæk ambitionen om at gøre en masse ved erhvervslivet. Det er jo et faktum, men jeg synes stadigvæk, både på CBS og på RUC, der er masser af forskning. Det kan godt være, det er problemdrevet, men praksis er et observatorium, og kritikken er i arms længde. Og jeg tror egentlig, at hvad kan man sige, at jeg hilser det meget velkommen, at der kommer mere af den der, det du kalder det interaktive forskning, det hvor man egentlig gør noget sammen, og ikke overtager praktisk problemstilling, men rent faktisk prøver at pege på nogle handlerum, som praksis kan være i. Men altså en måde, vi konkret håndterer det her med, altså hvad nu hvis vores resultater ikke vil falde i god jord? Jamen det er jo netop den der konstante interaktion, altså jo oftere man mødes og så videre med folk fra forskningsfeltet, altså jo mere får man også skabt et tillidsrum, en tillidsrelation, hvor altså det er okay og også give de ting videre, og det bliver taget vel imod, når man kommer med resultater, som måske ikke lige passer ind i feltets egen selvforståelse. Ja. Ja, jeg er sådan set ikke
uenig. Jeg synes faktisk, det er faktisk det, vi gerne vil på CBS også. Det er jo det der med, at vi synes jo, at vi har noget rigtig god forskning. Nogle gange kommer forskerne faktisk med noget ny viden, og det kan godt være, at der er en armslængde, men det, at man går ud og interagerer med erhvervslivet, provokerer måske faktisk erhvervslivet til at nytænke. Så det er en del af det, altså, og så provokerer de igen. Og det er den der gensidige provokation i virkeligheden, som kan bringe samfundet videre. Så det er ikke altid det, og man skal heller ikke putte med de ubehagelige sandheder. Det tror jeg faktisk, det vil være, hvis man var i universitet, og så sagde, at vi offentliggør kun det, der er generelt enighed om, så vil der ikke være ret meget spændstighed i det, vi lavede. Vel? Så man skal ud der også og sige, at jamen, det her kan gøres anderledes. Nu er ordet disruption jo næsten misbrugt i øjeblikket, ikke? Men det er jo i virkeligheden det, som vi gerne må gøre på forskellige niveauer. Gå ud og sige, jamen her er simpelthen en praksis, som virker lidt gammeldags. Der er en ledelsespraksis her, som måske fungerede for 20 år siden, men nu ved vi, at der er der findes nye metoder, og så hvorfor bruger I så de her den her gamle praksis, I kunne løfte jeres produktivitet gevaldigt, hvis I gjorde noget andet? Ja, det er fordi, at dilemmaerne er der. Nu sidder der en af mine forskere her, René, fra min institution hernede blandt publikum, og jeg tror, at når vi har talt om det her, så tror jeg, at René har en oplevelse af, at der er en ekstrem villighed til rent faktisk, og dels at få offentliggjort resultater, men også at arbejde med de problemstillinger, der er. Ikke at få puttet med dem, men at tage dem på sig, på tværs af alle de mange, kommunale forskningsprojekter, som vi er involveret i. Så dilemmaerne er der jo, men det er også bare for at sige, altså praktisk kan et langt stykke hen ad vejen, de kan rigtig godt tåle kritikken, og de kan endnu bedre tåle kritikken, hvis man på en eller anden måde viser, at man har en eller anden forståelse for den handletvang og den kompleksitet, der er derude. Så det er mere for at sige, dilemmaet er der, ja, men der er også en kæmpe villighed til at tage kompleksiteten og dilemmaet på sig, også ude i praksis. Og jeg vil bare sige, at og vi har, du snakker om det her med disruption, og det gør vi, og vi gør det mere, end vi tror nogle gange, og det giver os også et kæmpe ansvar som forskere, vil jeg bare understrege. Ikke? Altså nu i forhold til den offentlige sektor, hvis man ser på, hvordan dagsordnerne har flyttet sig i den offentlige sektor, man fokuserer mere på styring i netværk, fokuserer mere og mere på offentlig innovation, man fokuserer mere og mere på co-creation, man fokuserer mere og mere på tillidsbaseret ledelse. Det er altså alle de dagsordner er faktisk nogen, som er kraftigt drevet af forskning på de her områder, som sætter sig spor i den offentlige sektor. Så vi skal også være det der ansvar virkelig bevidst. Vi har et ansvar for det, vi langer over disken, at det er ordentligt, at det er redeligt, at det er gedint, det er understøttet af god forskning med gode metoder og en eller anden form for evidens, fordi vi har en impact, som nogle gange overrasker mig. Altså et meget større gennemslag i forhold til at skabe ny praksis og disruption, som du nævner, Peter. Godt, og så åbner vi for spørgsmål ned fra salen. Tak. Jeg hedder Tyre, og jeg har arbejdet med innovation, kan man sige det begreb det, i næsten 20 år. I civilsamfund og offentlig og privat også, kan man sige det der. Mit spørgsmål til jer lige forventet længst af det sidste, I kom op med, hvordan sørger I for ikke selv at blive disrupted? Og jeg kan godt lige forklare. Fordi det er som om, I hører som om, I forvalter et system, som er et par 100 år gammelt, eller sådan noget, universitetssystem, forskersystem, det kaldes forskningssystem, med produktion af viden, som kommer derindfra. Og det, der sker i øjeblikket, det er produktionen af viden. Den er ikke bare jeres. Nu ryger du så, du er i princippet ny spiller i det der felt der, ikke? Og der sker rigtig meget ude i erhvervslivet og så videre rundt omkring. Så produktionen af viden. Så mit spørgsmål er, det lyder sådan som om, at jeres eksistensberettigelse, den er lidt svær at finde, måske i fremtiden. Og I sidder og forvalter nogle store puljer af store pengekasser, hvor man søger midler ind. Og jeg sidder selv i nogle projekter, hvor vi ser, at vi skal fandme gerne have en forsker med i det her, ikke? For ellers får vi ikke nogen penge, ikke? Og når vi så kører projektet her, ikke? Så sidder de her forskere, de skal ellers ikke sige for meget, fordi de kan ikke bruges til noget, eller også så er de uforståelige, eller også så et eller andet. Altså, nu udfordrer jeg simpelthen, ikke? For I ser forvalter system, jeg tror bryder sammen. Det er mit spørgsmål. Peter først. Jamen det er jo en god udfordring, og der er en af mine gode venner, der har skrevet en bog, der hedder Disrupt eller Dø, og det skal vi jo også selv tænke over, hvordan, altså det er virkelig også det, der ligger i det, man simpelthen er nødt til at gå ud og gøre det selv, og også sin egen forretningsmodel. Og det synes jeg egentlig, at hvis nu du tænker over, at CBS til næste år har eksisteret i 100 år,
at så har der egentlig faktisk sket en ret stor udvikling, og det synes jeg virkelig også, at Sami sagde, ikke? Altså, at vi har været meget mere praksisorienteret, end vi var, og er kommet mere over i noget forskning. Jeg tror, vi vil, og det er virkelig det, jeg prøvede at starte med at sige, vi prøver at videreudvikle den forskning, også i et samspil med erhvervslivet, og det er jo så den måde, vi prøver at innovere på. Og der lyder det som om, at du ikke er helt tilfreds med tempoet i det, men jeg synes egentlig, det går meget godt med vores erhvervssamarbejde. Jeg vil gerne have endnu mere med af det, og det er jo klart, at hvis du ikke, hvis du ikke er tilfreds med den forsker, du finder, så er der et eller andet, det er virkelig det, jeg prøver at sige, at man skal prøve at opdrage både erhvervslivet til at hjælpe dem til at forstå, hvad det er for nogle vilkår, forskerne arbejder, og i øvrigt også formentlig noget matchmaking. Altså, der er et eller andet der, som I har nok ramt de forkerte forskere. Ja, det har nok ikke været fra CBS. Men jo også tilbage og så videreudvikle på forskernes kapacitet til at samarbejde med erhvervslivet. Og det er virkelig det, som jeg prøver at se på. Jeg har skrevet en klumme om det her. Den er virkelig skrevet mest til indvortes brug, men ligger selvfølgelig også sådan, at alle andre kan læse den. Som, jeg tror, den hedder noget så elegant som Humboldt, Mode 2 og ekstern finansiering. Et eller andet den dur. Og det handler i virkeligheden om det der erhvervssamarbejde. Og det gør jeg jo mest for at opdrage på vores forskere og andre, der har lyst til det. Men det skal der til, og derfor den der konstante udvikling af medarbejderne til også at kunne håndtere den slags. Så får du nogle forskere, du bliver mere glad for, og forskerne bliver forhåbentlig også gladere, fordi det er heller ikke særlig spændende at være med i et forskningsprojekt, ved jeg erfaring, hvor man ikke ligesom føler, at man passer ind, og man kommer til at passe sig selv i stedet for. Men hvis jeg må tilføje, altså jeg mener, du har helt ret i din præmis. Altså vi lever i et videnssamfund, som jeg sagde i indledningen, altså hvor der ikke er nogen, der har monopol på at producere viden. Altså de dage, hvor viden var noget, der blev produceret i Parnasset på universitetet, og når forskerne havde talt, så var den sag afgjort, ikke? Altså de dage er slut. Der er rigtig mange vidensproducenter. Det er også blevet billigere at producere viden. Altså hvem kan ikke lave en survey, ikke? Altså Christian, vi kunne lave en ny til i morgen, ikke? Koster måske lige et par timers arbejde, sådan sendt ud i Survey Exact og så videre, ikke? Altså, viden er blevet billigere, det er blevet nemt at producere, der er rigtig mange om budet, men jeg mener, så præmissen er rigtig for de spørgsmål, men jeg synes, konklusionen er forkert, fordi vi har noget unikt og særligt at byde på universiteterne og i forskningen, fordi vi har det, at vi arbejder med nogle metoder for at indsamle data og analysere data og drage konklusioner og så videre, som gør, at vores viden kan gentages, den er reproducerbar af andre, den har en gyldighed, som andre ikke kan påberåbe sig på samme måde. Det betyder ikke, at anden viden ikke er relevant og vigtig og kan indgå i en dialog med forskningsbaseret viden, men forskningsbaseret viden er bare noget særligt. Og det, der er vores opgave, det er at finde, mener jeg, nogle nye måder at skabe dialogen eller interaktionen mellem den forskningsbaserede viden og de mange andre former for viden, der bliver produceret hos virksomheder, hos offentlige organisationer, hos altså folk i medieverdenen og konsulenthus osv. Altså, så vi skal finde ud af, hvordan vi håndterer det samspil, og det synes jeg også, som Peter siger, vi er blevet meget bedre til. Sami? Jeg tænker også, der er masser af ting, der kan gøres på andre måder, end de bliver gjort i dag, og som de bliver gjort lang tid. Jeg synes, Gyllegate er et meget godt eksempel på en debat, vi ikke ville have haft, hvis det var, at regeringen havde bestilt de her analyser ude hos COVI. Fordi så er der ikke en eneste, der vil diskutere, hvorfor fanden er det, at det her ikke må blive offentliggjort. Nu var det tilfældigvis et universitet, som er, nogle gange er forskningsbaseret viden noget særligt, og nogle gange er det ikke. Men nu er det et universitet, som på en eller anden måde, med sin integritet i behold, skulle sige noget om noget, uden at der var nogen, der kunne ligesom fifle med resultaterne. Den diskussion ville du slet ikke have haft, hvis det var COVI eller en anden erhvervsaktør, som havde været underleverandør af det her. Så havde vi simpelthen bare fået et fingeret billede, som vi så tager tilbage med som offentlighed og tænkte, det er sikkert et udmærket billede det her. Men nu var der faktisk nogen, der kunne sige, det er faktisk et rigtig dårligt billede. Vi har faktisk en anden udlægning, det er jo også der har produceret resultatet. Og det er noget af det, der gør det særligt at have en forskningsinstitution, som har en integritet i behold, som du ikke kan finde andre steder. Havde du supplerende kommentar, Peter? Nej, jeg synes egentlig, at Jakob sagde det meget, men jeg tror, vi skal passe på ikke helt at opgive den der, det er ikke for at være overlegen, men den der position, der siger, at den viden, vi skaber og er med til at skabe, har nogle særlige kvalitetstjek, som gør, at en grundighed, som gør, at vi
at vi kan levere noget, som for eksempel konsulentvirksomheder ikke kan. Hvis vi begynder at arbejde på de præmisser, at det er det samme, som konsulentvirksomhederne gør, så har universitetet ikke berettigelse. Men jeg mener, at det har vi stadigvæk, fordi vi bruger nogle metoder, som konsulenterne ikke gør, og har forhåbentlig en faglig dybde. Men I er villige til at forny jer? Men vi skal forny os. Så er der spørgsmål der. Jeg hedder René Christiansen, jeg er uddannelsesforsker fra UC Sjælland, og nu når vi taler jo rigtig meget om viden her, det gør du også, og produktion af viden, og vi taler alt for lidt om metoder, med far for, at det bliver lidt højpandet, altså. Fordi man kan også bedømme forskere på deres metoder, og den forsker, du taler om, benytter sig sikkert af nogle særlige metoder, som gør, at han ender, eller hun ender derhen, hvor de ender. I forhold til vores, Jakob Torfing har været inde på det af flere omgange, så arbejder vi jo med nogle særlige metoder, som er meget, meget tæt på den her praksis her, som er det, som Sami har sagt, er anvendelsesorienteret. Men som jo også gør, at det er et relationsforhold, det her genstandsfelt og den her forskning her. Og det betyder jo også, at jeg oplever på ingen måde, at der er den der berøringsangst for, at nu vil vi sige et eller andet, som er uheldigt i skolen. Altså, jeg har været med til masser af ting, hvor vi fortæller, at lærere ikke kan finde ud af det og det, pædagoger ikke kan finde ud af det og det. Men vi kommer jo også med nogle perspektiver på, hvad de så kan gøre, baseret på anden forskning måske. Og jeg har ikke nogen erfaringer fra, at et genstandsfelt vil sige, nej, det må I ikke sige. Det må I ikke gøre, eller det kan vi ikke tåle at høre. Altså tværtimod, det bliver faktisk brugt både i det korte og det lange perspektiv. Så jeg synes, vi skal tale i virkeligheden meget mere om hvordan vi arbejder. Hvad det er for nogle metoder, vi bruger, og være meget tydelige omkring det. Og det producerer sådan nogle særlige former for viden, som er anderledes end nogle af de andre positioner, vi har hørt op fra. Nu taler jeg fra en professionshøjskole synsvinkel, naturligvis. Og det er jo der, vi er udfordret også tit, når vi som forskere skal lægge vores forskning frem i medier og andre steder, ikke? Fordi der er de interesserede i konklusionen og ikke i, hvordan vi er kommet derhen, ikke? Så vi får rigtig sjældent lov til at fortælle, hvad grundlaget, altså det metodiske grundlag er for at nå frem til nogle konklusioner, ikke? Og det er jo en af kilden nogle gange til frustrationen sådan fra vores side, vil jeg sige. Godt, og der er et spørgsmål mere, ja? Ja, 3. Nå, der er 3. Jamen, det var CBS, der sagde, at vi har stadigvæk brug for elfenbens forskning. Og det vil jeg da egentlig gerne lidt udfordre jer alle tre på, eller høre et perspektiv fra jer alle tre. Har vi det, og hvorfor har vi det? Hvis jeg må lægge ud, så vil jeg sige, at der er... der er brug for den her grundforskning stadigvæk, og det er jo fordi, at man med den går ud og tænker nogle tanker, som måske er helt vilde og urealistiske, men hvis der ikke er nogen, der tænker det, så vil man ende i, at der er nogle produkter, nogle tankesæt, der ikke kommer til at eksistere overhovedet. Så den der blue sky thinking, tror jeg stadigvæk er vigtig i en eller anden grad, og den vil jeg holde fast i, at man også skal have plads til. Selvom den praktiske anvendelighed ikke er til at se. Fordi det er nogle gange det, der på et fundamentalt niveau bringer vores forståelse af andre metoder væsentligt skridt fremad. Og det synes jeg, der er ret mange gode eksempler på. Så derfor tror jeg ikke, at vi skal passe på ikke at opgive den der elfenbens forskning. Og det kan godt være, at det lyder lidt sådan arrogant at sige, at vi sidder i elfenbens, men jeg tror virkelig, at det er nogle arbejdsvilkår, som vi også engang imellem skal give til nogle forskere, og dem, der er bedst til det i virkeligheden. Elfenbensforskning? Jamen, det kommer meget an på, hvad man ligger i begrebet, fordi jeg er fuldstændig på linje med det, du siger, Peter. Altså grundforskning er jo tit noget forskning, hvis relevans man ikke helt kan sige noget om i den situation, hvor der bliver forsket i det. Så det, man kan vurdere på, det er, at det er nogle sindssygt dygtige mennesker, der sidder med det, og det er der, man ligesom skal lave sin kvalitetssikring. Og så kan der komme noget, som ingen af os kunne have forestillet sig efter 20 år. Det er klart, det er ikke den forskning, som professionshøjskolen laver. Vi vil godt have relevansperspektiv direkte ind ad døren, og så agere derfra. Men hvis det er det, vi mener med elfenben, så selvfølgelig skal det være der.
kan man der lave en kobling og sige interaktiv elfenbensforskning? Ej, jeg vil i hvert fald sige, det er jo ikke alt, altså det er jo ikke, der er jo ikke nogen nødvendighed, fordi det er grundforskning, så skal det foregå i elfenbenstårnet. Altså grundforskning for mig, det er, når man skal udforske et nyt område, hvor vi ikke egentlig har solide begreber, teorier og hypoteser, som vi kan afprøve, og derfor skal vi lige i tænkeboksen et stykke tid, ikke? Så jeg ser det egentlig meget mere som et spørgsmål om arbejdsdeling, altså at vi i vores sådan forskningscommunity, der har vi en arbejdsdeling, også måske internt med os selv. Nogle gange så er vi i tænkeboksen og udvikler noget, og så er vi ude og afprøve det, og så udvikler vi det i samspil med feltet, og det foregår dynamisk over tid. Men jeg tror egentlig altid, at altså, vi skal jo have vores inspiration et eller andet sted fra. Det er jo sjældent, det kommer ved guddommelig intervention. Ikke for mig i hvert fald. Så det er jo tit i interaktion med verden, at den der undren kommer frem. Altså den undren, der pludselig bliver råstoffet, drivkraften i at gå i tænkeboks med et eller andet, ikke? Så på den måde, så ser jeg aldrig, at... Altså, jeg synes altid, at der er nogle åbne vinduer, selv i elfenbenstårnet. Ja. Og et sidste åbent vindue for et spørgsmål, det er her. Ja, mit navn er Flemming Fuglede Jørgensen, og det er faktisk mig, der er formand for Bæredygtig Landbrug, og det var mig, der stod lige midt i Gyllegate, og derfor er jeg, lidt sent her i dag. Jeg havde et andet arrangement. Jeg vil gerne spørge universiteterne, hvordan undgår I, at professorerne bliver mediedarlings og fører personlige politiske interesser frem? Vi ser jo professorer, som er eksperter i havmiljø, der udtaler sig om EU-ret. Det kan jeg ikke forestille mig, det er med opbakning for universitetet og så videre og så videre. Til det private erhvervslivet og så videre. Hvordan undgår vi, at I laver forskning eller undersøgelser, som er baseret på politiske interesser, i stedet for, hvad realiteterne er? Det er det, erhvervslivet har brug for. Det er det, man som medlem i demokrati har brug for. Det er at få de faktuelle ting frem, i stedet for personlige politiske interesser. Tak. Jamen, det synes jeg er et meget godt afrundende spørgsmål, og det lader vi så være det, vi beder panelet om at kommentere her på til sidst. Måske starten med Sami, ja. Jamen, jeg synes ikke, at altså det er rigtigt. Der er nogle forskere, der udtaler sig om hvad som helst, hvis der er en journalist, der ringer til dem, og det synes jeg, at den enkelte forsker må gøre op med sig selv. Men jeg synes, jeg er helt enig i, at det kan være et problem. Jeg tror, at jamen, jeg er også helt enig i, at det er et problem. Jeg tænker helt basalt, helt tilbage til det, som Jakob sagde for ikke så lang tid siden. Jamen, så længe man fremlægger, de metoder, som de fakta er baseret på, ærligt og redeligt, og laver sin fortolkning derfra, så må andre, om så må sige, forholde sig til, om metoden var forkert, om der skulle have været lagt nogle andre ting til grund osv. Men så længe man gør det, så synes jeg egentlig, at man kan stå på mål for det, man har gjort som forsker. Men det handler selvfølgelig noget om opdragelsen af forskerne, som du også startede med at sige, Peter. Så Peter, hvis du kommenterer på det her. Jamen, jeg synes, det er jo et gevaldigt godt spørgsmål, og det er, at man kan sige, at forskerne er også medborgere og har også en ytringsfrihed, så derfor kan man overveje, om noget af det, som vi prøver at gøre klart på CBS, det er, at forskerne skal gøre sig klart, hvornår de udtaler sig som forskere, og hvornår de udtaler sig som almindelige borgere. Og det... Bør de så ikke gøre opmærksom på det, når de for eksempel står over for et udvalg, og så udtaler sig? Jo, det er det, jeg prøver at sige, at man skal prøve at adskille, hvornår man udtaler sig på en mere personlig baggrund. Det skal man jo have lov til som forsker også. Man er medborger, så man har lov til at udtale sig, og hvornår man gør det med basis i sin stilling. Og det prøver vi at håndtere på den måde, at vi laver et årligt review af vores forskere, og hvordan de optræder i pressen. Vi prøver jo også at opdrage på pressen, og for sådan... Ja, jeg synes ikke, man skal opgive. Altså, ellers var man ikke i en uddannelsesinstitution, hvis man opgav på forhånd den slags. Jeg tror godt, vi kan opdrage også pressen til nogle gange at være lidt skarpe på, hvornår det er. Vi har et code of conduct, som bygger på et Singapore Statement, som er sådan den universelle... eller ikke om det er universelt accepteret, men i hvert fald tæt på at være det, som universiteterne gør rundt omkring i verden. Og der er kriteriet, at når man udtaler sig med baggrund i sin faglighed, at så skal der være en eller anden forskningsresultat, som ligesom understøtter det, man siger.
Og det er svært at sige, fordi vi kommer hurtigt ind i en gråzone, men det er i hvert fald et godt udgangspunkt som princip, at man siger, at når jeg udtaler mig til pressen, så er der en eller anden forskningsbaggrund. Jeg kan henvise til noget litteratur, jeg kan henvise til et tankesæt, som der har været forsket i. Er vi også herinde ved en af kernedilemmaerne i forhold til anvendt forskning og i forhold til synlighed for forskningsinstitutionerne, at det er jo også en interesse at være synlig på de resultater, man skaber, så man har mulighed for at på sin måde sælge sine ydelser. Jakob, vil du sige noget? Jo, men bare lige til det her, altså fordi, jeg synes også, der er et problem, men det er jo heller ikke større, at hvis forskere stikker næsen frem i dag og udtaler som et eller andet, hvor der måske ikke er hele holdet, så får de også et drag over nakken, fordi det er jo også en del af videnssamfundet. Det er, at der er ikke nogen, der bare sådan bliver respekteret. Nå, siger du det her, professor? Altså, den går jo ikke længere, så er der den næste og kollegaen og så videre, som falder over det der, ikke? Og på den måde, og jeg vil sige, vi udøver også en del selvjustits, altså, fordi hvis der er noget, vi snakker om, vi forskere, så er det jo også dem, kollegaerne, der træder lidt over stregen, ikke? Og de er uleset, og på den måde er der også en masse, vil jeg sige, professionel selvjustits i vores rækker. Vi ved meget godt, hvem det er, vi ser et skævt ved, fordi vi synes, at de nogle gange går over stregen. Så det vil jeg bare lige tilføje, ja. Ja, du får en lille kort kommentar til sidst. Jo, men kan det ikke være et problem med disse forskerbevillinger, at hvis der nu er en forsker, som udtaler sig positivt for regeringen, og man kan se, at der er en fejl, så har han svært ved at gå imod, fordi han skal jo også have disse forskerkroner til næste år. Man bider vel ikke den hånd, der føder i. Det var bare sådan det var et helt centralt spørgsmål, som vi også startede ud med, så lige et kommentar her på det til sidst fra alle sammen. Ja, Peter? Jamen altså, det var der, hvor jeg synes, at den der forventningsafstemning, som jeg har talt for, nu var der, du har måske ikke til en start, nej, men så var det faktisk der, jeg startede at sige, at den der forventningsafstemning med dem, der betaler, sådan at det ikke bliver dem, der betaler for musikken, bestemmer også, hvad der skal spilles, at vi går op med den og tager den indledningsvis som en forhandling ned i en kontrakt, og så får vi, og så i øvrigt følge op på den. Forventningsafstemningen skal forløbe hele tiden. Det var faktisk noget af det, jeg startede med at sige, men det jeg oplever er faktisk, at de fleste bevillingsgivere, som jeg snakker med, at de er faktisk sofistikerede. De ved godt, at de ikke kan betale sig til et forskningsresultat. De kan betale sig for at få noget forskning og noget debat og noget viden på et givet område, men hvis det bliver set sådan, at de betaler sig for forskningsresultatet, så har forskningen heller ikke den værdi længere, som de gør, at de kan bruge den til noget. Og derfor synes jeg ikke, at jeg oplever andet, end at man nogle gange skal forventningsafstemme en smule om, hvad det egentlig er, det handler om det her. Og Sami? Og jeg er helt på linje, man bliver nødt til at sondre mellem bestilt arbejde og bestilte konklusioner, og ellers så må man tage konsekvensen, og så må man sige, at det kan godt være, at de ikke bliver opdragsgiver næste år, og så må man finde nogle andre. Der er trods alt andre finansieringsmuligheder. Er der andre finansieringsmuligheder også? Jamen, jeg vil bare lige også understrege, hver eneste gang vi modtager eksterne midler til at lave forskning, så forbeholder vi os i kontrakter retten til at lave uafhængig videnskabelig publicering i tidsskrifter, hvor det er fagfællebedømmelse, der er det eneste kriterie for, om det slipper igennem nåleøjet eller ej. Så på den måde, så sikrer vi jo vores integritet langt hen ad vejen. Altså, det er jo ikke sådan, at vi er til falds for usel mammon på den måde. Så jeg ser altså ikke den trussel, som du nævner der. Tak. Så vil jeg godt sige tak til panelet for de her indlæg om samspil, som det virkelig handlede om. Samspil mellem forskning og omverdenen. Tak.